Goddag, og velkommen igen. Nu er det sgu længe siden, vi har lavet en lille tur her, og er med en lille film med små veje. Vi er i Gribskov i dag, og vi skal ned til at 8 mand, skulle jeg tage til, men vi skal ned til at heste. Mand, som har en hel del sportskører, og han bor ned ad en meget bette vej. Og nu tager vi selvfølgelig lige et stykke film med den, men lad os nu se. Tænk sig, nu har ordnet. Så man kan køre herned på grund af træer og ting og sager, men det ser sgu ikke sådan ud, at han har klippet den. Men lad os nu bare kigge her. Det ser fint ud, hva'? Ja. Men sådan er det jo. Chris Krasse siger det forbi. De har da fået klippet hæk, kan man se. Siden sidst vi har været her. Hey. Men det var da fantastisk. Så er det jo næsten ikke engang værd at lave en film om det her jo. Men pyt, I får fandme turen med hernede alligevel. Jeg er nede til en bette. En lille husmandsgård, det her, vi ved ikke. Og han har en 3-4 sportskører, der render rundt. Og kigger på noget græs en gang med dem. Så. Men Gynge Hoppe gør det sgu da alligevel lidt sådan noget. De har ikke været helt gode til at forlade vejen, selvom de har da proppet lidt sten i hullerne, kan jeg se. Sten i hullerne. Den var fandme god, hva'? Ja. Nå, men nu vil sgu være der. Dukker den op her fremme i horisonten. Jeg skal vi ind og se, om der er nogen sjove mennesker. Hvad sådan? Han er på arbejde i dag. En lille hissig iger. Så, men så skal vi lige ind igennem hullet her. Fine port her. Ups. Stille og roligt. Han bliver kraftedeme gerne, mand, hvis vi kører ind i noget hernede. Han er ikke den mest glade så. Og så rundt her. Ja, det ser sgu godt ud, gør det ikke? Det ser altså ikke godt ud, for det er kraft, du strejs mig en bette møding, fidus der, mand. Roheste nam. Men vi tager en lille view til venstre, prøv at se. Hyp. Der står lille Lotte. Lille Lotte. Ja, det er en fin. Og en fin dør der, og en til riget af tingelingen der, og det skal sgu nok, det er virkelig fint, prøv at se. Kig. Det ser fandme godt ud, det her. Ja. Goddag hest. Ja. Farvel igen, fordi det her det er meget useriøst. Hej.